Bum, bum, bum. Swazi. Hej alle sammen, og velkommen til Swazi. I dag der skal vi ind i mit eget berømte skovsted, så kom med. Så det her det er ikke bare en skov, men det er faktisk min skov. Det er mit hus, det er mit legested, det er min sminkehus, det er min festparty, det er min pool suite. Det er alt i et. Jeg er så gerne vil, at jeg låner den ud til folk. Det er det hovedindgang for mig, og dem gæster jeg får, de kan bare gå sin vej. Det rimer det ret sjovt. Det her er min dansested. Det her er min hønsefarm. Lige nu der er der godt nok ikke nogen høns, men det kommer der til at blive. Hønsene skal jeg bruge til at spise selvfølgelig. Æg, proteiner. Proteiner er godt. Og så kan de sove her. Det her sted er min berømte photoshoot sted. Her kommer alle modeller. Mig. Fordi de andre de er grimme, så. Og så tager jeg mine billeder her, og de er så lækre, og jeg ligger så videre. Det her nede er det populære swimmingpool, hvor jeg har alle mine gæster. Swimmingpoolen er så stor, at den går herfra, og så helt ned til Afrika. Jeg er et mega godt dyremenneske, så jeg har givet min myre lov til at bo hos mig. Min myre, de har fået det mest perfekte hus ever. De har det så godt. Mega godt. Så videre her. Nu er vi kommet til min jacuzzi, og I kan se den lige her. Min jacuzzi har de bedste ting til at få ind til at se mega lækker ud. Så jeg elsker den, love it. Vi kommer ikke til at gå derind, men herinde, der er mit hoteller, fordi jeg er inde herovre for et mega nice hotel, der hedder Swazi Hotel. Fordi det ligger i Swazi hus i yes. Lige videre. Ja. Hvordan går det? Det går udmærket. Jeg tror, jeg har diarré eller sådan noget. Det kan du godt se. What? Det ser ud til, at der er nogen, der har dræbt din fod. Jeg dør nu, Laura. Jeg har det godt. Oh my god. Skynd dig væk. Laura. Det her, det er min berømte kælkebakke for børn under 5 år. Laura, det skal ikke være med i fjernsyn. Er du klar, eller hvad? Det her er min populære seng til mig. Det her, jeg sover. Den er lavet af Ole Jacobsen i 1940. Meget kendt, og jeg lavede det ægte guld. Herover, det er her, hvor jeg spiser. Kom så. Eller det er faktisk min jacuzzi. Det her derovre, hvor Laura hun sover. Hvis I ikke ved, hvem Laura er, så det er hende den grimme. Jo, hun er ikke grimme. Men det her, det er... Anyways, det her, det er et eller andet køkken, toilet. Jeg ved det ikke, jeg har ikke... Jeg har så meget areal, at jeg simpelthen ikke kan finde ud af, hvad det skal bruges til. Jeg bliver helt crazy i hovedet. Jeg håber, I nød den her video, og at I fik et indblik i, hvordan min hus ser ud. Hvis jeg skulle vise jer hele huset, så ville det tage 100 millioner år. Så jeg valgte at vise jer med epics, de fede ting, de nice ting, og næste gang, der skal jeg nok filme mere. Og det regner, fordi at jeg er regnløs. Det var mega godt.